said they wanted speed. They said they wanted power. They said they wanted Beyoncé on a ham sandwich. Well, 2.5 out of... Her har I Hotel Alfa Romeo Yrsa 10-4. Ja, det har I til Bensen. Bensen, kom ind. Er du der, dreng? Jeg savner dig. Hej til Bensen. Den brune bisse. Ja! Der er du, dreng. Prøv nu her. Det er Harry. Harry den frække ende. Nordlande. Solen står lavt ved Industripark Syd. Den blænder mig blidt i mit bakspejl. Cylinderne synger, det er en pragtfuld lyd. Bissen er blank som et blankt spejl. Vi skyder lidt fart, brænder gummi af. Hestene skal sgu have pisk. Der ved indfaldsvejen tager vi farten af. Men hvad fanden, jeg er morgenfrisk. Vejen sidder der i køen på vejen til sit job. 10-4. Vi er mange her i køen. Trafikken for en krop. Ja, det er gummianden til Bensen. Køen, så